Trine har nøglen. Trine har nøglen, og ja, det er også i Nordhavnsland, altså ikke. Hvad er der mere? Der er vi en familietur mere til familie. Vi har ikke fået nok af min familie. I skulle også gode. Og Christian, han elsker simpelthen at være sammen med familien. Den er det hele tiden. Vi spiser dem mest som syltede rødbeder. Og steger dem i olie. I terninger. Der er, fordi det der galle og jæsel, der er sådan 3 på stribe, og den der pålægtschokolade, ikke? Så kan han godt lide.